Efter mere end 3 måneder med tvangsnedlukning af storcenter på grund af coronarestriktioner, så City Vest på onsdag den 21. april inden de dørene op for kunder i alle centrets butikker. Det sker efter regeringens udspil til en genåbningsplan, der så de mindre storcentre på under 15.000 kvadratmeter åbne for butikkerne allerede den 13. april. De store centre som City Vest måtte dog vente til den 21. På trods af den senere genåbning glæder de lokale sig her i Brabrand til, at de igen kan shoppe i centret, samtidig med, at det giver mulighed for at støtte lokalsamfundet. Det må være hårdt for butikkerne at have lukket i så lang tid, men jeg er bare glad for, at vi snart åbner op igen, så kan jeg også komme til at bruge lidt penge. Elektriker og brabrandgenser Dan Jammermi er en af de lokale, som plejede at bruge City Vest til alt fra dagligvarenkøb til shoppeture og fornøjelser, inden centret måtte tvangsnedlukke størstedelen af sine butikker i slutningen af december. Han har klart budskab til resten af brabrandgenserne. Jeg tænker, det nok er en god idé at støtte butikkerne i City Vest, når de engang åbner igen, frem for at handle på nettet. I centret er der blevet opsat håndsprit ved alle indgange, guidende skilte og ensretning i storcentret i forlængelse af Sundhedsstyrelsens anvisninger for at sikre kunderne, når centret genåbner på onsdag.